Den her digitaliseringsrejse, som vi er på, har været undervejs i rigtig, rigtig mange år. I administrationen er vi først ved at gå i gang nu. Vi kører lige nu et projekt, der handler om finansiel transformation og transformation inden for indkøb. Vi gør det ikke ud fra en ordensstrategi. Vi gør det ud fra en, en spotvis strategi. Nogle af de nye ting, som jeg tror, vi kommer til at kigge på, det er, hvordan vi får digitalisering bedre ind i vores produkter. Vi taler hele tiden om, at from farm to fork, hvordan vi kan gøre en bedre rejse af vores samlede produkt, og der er vi i en start på det område. Den øgede grad af digitalisering for vores forretning, det betyder, at vi bliver mere effektive. Det er et nødvendigt ting for vores virksomhed, for vores industri. Vi har en skarp konkurrence på verdensmarkederne. Vi eksporterer til ca. 130 lande, så vi skal bare videre ud den verden. Danmark er kendt for at have rigtig godt styr på fødevarekvalitet, så vi har i forvejen konkurrencefordel på det område. Men vores konkurrerende lande omkring os, de bliver altså også bedre dag for dag. Så vi skal altså øge vores evne til at bruge digitalisering til at blive endnu skarpere og endnu bedre, hele tiden have været et mulighed foran.